Hej Trine. Tine, hvorfor er det vigtigt med formidling og engagement til sådan en leg her? Jamen, det er det fordi, eller vi tror i hvert fald, det er det for at kan få børnene til at engagere sig. Det kunne være rigtig interessant, hvis vi havde haft mere tid og kunne have 2 grupper af børn, og først at have kørt aktiviteten igennem, hvor vi selv er meget på og engageret og ligesom viser vejen til, at det er okay at skabe sig lidt tosset. Og så have gjort det samme med en gruppe børn, men hvor vi selv er super kedelige at høre på, og faktisk ikke selv udstråler, at vi gider det her. Fordi vi regner der med, at der vil være forskel på børnenes engagement, i og med, at de spejler sig jo i os. Men jeg tror, det kunne være en øjenåbner for mange pædagoger og studerende, at engagement og formidling er altafgørende i aktiviteter med børn.